en stor fisk. Prøv se der. Banken lige der. De der sejlplaner. Og der er fisk på. Se der. Ej, hvor kæft den sprang ud derude. Ja. Men der stor den er. Den er pisse stor, Martin. Ej. Ej, den er stor, mand. Ej, sådan det. Kan du ikke kigge på mig? Skal jeg kameraet derhen? Det er en plus 10 det her. Den er slet ikke træt, Martin. Prøv lige at sætte en lille smule, bare lige lidt fremdrift på båden. Se den. Ej, den er stor. Prøv at se. Prøv at se på. Jeg skal... Slik. Ej, hvor er det vildt. Martin. Ej, jeg prøver lige nu. Du holder mig helt ned i vandet. Ej, den er klar. Den er klar. Jeg prøver lige. Klar. Ej, den er stor, mand! Rolig! Vi har den. Hold. Hold kæft, mand! Den er hjemme. Kaos! Ej, hvor er den stor! Det er en 13'er. Det er dansk rekord på Preben Brogaard. Ej, hvor er den flot. Hold kæft, mand. Jamen, det er jøsses, mand. Jeg har lige sat den der krog på, som noget nyt. Har du mærke til det? Ja. Prøv at se. Det står til gengæld godt. Og satan da. Sådan, mand. Far, han har fundet ud af det nu. Kræft, det var godt, vi fik det. Der røg krogen. Hvad? Ud af dens mund. Ja. Hold kæft, mand. Martin, det er vildt. Den er stor, den der, Preben. Ja, den er stor. Den er 11. 12 kilo. Nej, den er mere. Den er en 12-13. Den er ikke engang slået ihjel endnu. Ja, det er synd for dig. Det forstår jeg sgu godt.